Allerede for mange tusind år siden har man interesseret sig for at udsmykke vægge. Nogle mente, at det slet og ret var pynt, det man lavede, men i dag er man blevet mere og mere klar over, at det havde en åndelig eller en religiøs betydning for de mennesker, som levede dengang. Det var jo et jægerfolk, som levede på jorden på det tidspunkt. Og ved at ønske en god jagt, og ved at male de dyr, som jægerne lavede for, så brugte han sin tankeskraft. Og dermed brugte han sin tro på, at han kunne påvirke verden med sine tanker. Lad mig lige se for helvede. Den er da for vild. Den er ikke færdig. Det er sgu da lige meget. Altså, hvad den her? Den er for vild. Altså, René, han skulle se den her. Sikker på, at han godt gad at hjælpe os med at få den på en tog. Slap nu lidt af. Eller hvad? Slap nu af. Kunne vi ej? Må du se et fedt pis, eller? Fingre i fisse. Hvad sker der? Hvad sker der? Må du se et fedt pis? Vil jeg se et fedt pis? Nej, det vil jeg ikke. Jo, lad mig se et fedt pis. Jeg ser lidt på et fedt pis. Søren og dig? Nej, det... Nå, du vil gerne lade gå fedt, ikke? Ja. Har jeg lavet noget før? Vi tagger lidt, men ingen rigtige pise, siger du. Hvem er I så? Jeg er Nomi, så Søren har skrevet brus. Ja, Nomi, så har jeg set. Brus har jeg sgu ikke set før. Jamen, han har også kun lige startet. Er det rigtigt? Ja. Okay. Vi tænkte, at du ikke kunne hjælpe os med at få et pis på et tog. Prøv nu at høre, dreng. Det er sgu meget god skidt til min togdag for børnene. Så... Altså, den er heller ikke færdig, vel? Altså, skidt. Okay. Kom over til hullet i aften om 24. Jeg tænkte på, hvad jeg skulle lave i aften. Det er nok ikke så godt lige i aften. Men det er altså ikke, fordi jeg ikke har lyst. Men hvad i morgen? Klar. Tror du virkelig, han vil hjælpe os? Er du gal, mand? Han var jo helt vild med skitsen. Han er ikke engang færdig nu. Simon, prøv at lade være med det der. Nå, hold nu op. Nu stop. Lad os være med at være så røvsyg. Har du nogensinde overvejet, at man kan spore det der hele vejen hjem til dig? Du er så underlig, mand. Henter du mig senere? Ja, okay, cool. Hip-hop og svar på den gyldne dame. Så lad os tame og gøre lidt slet skjult reklame. Hip-hop og svar på den gyldne dame. De lokale matadorer, som magter vores ord. Hip-hop og svar på den gyldne dame. Så lad os tame og gøre lidt slet skjult reklame. Svar på den gyldne dame. De lokale matadorer, som ærter vores ord. Søren, hvordan kan du koncentrere dig i den larm, der er med? Spis nu, Søren. Så du kan blive stor og stærk. Ja, ligesom far. Hold nu op med at drille. Vi driller ikke. Nej. Kan du ikke lide det? Jo, jeg er bare ikke sulten. Men så bare lad det være. Men så tak for mad. Hvad med opvasken? Jamen, den klarer Fie og mig. Hvad, har du lavet lektier? Ja, ja. Jeg smutter over til Simon.
Ketchup t-shirt. I do something, man. Der er sgu da ikke særlig mange til det hele piece. Bliver sgu nødt til at nøjes med det her, hvis vi skal råd til at pænte en holdkar. Jeg er glad ret meget, hva'? Jeg vil lige sige, hvis det ikke var for den skisse, så havde jeg sgu ikke aftalt mødes her. Lad os se, hvad det dur til. Hvad er René? Hvordan fandt du egentlig på at kalde dig Rex? Det er fordi, jeg synes, jeg har noget stort og meget statisk over mig. Ja. Rex betyder konge. Det er sgu ikke så dårligt på nybegynder, det her. Det må jeg sgu sige. Det er fedt. Hvis bare vi har råd til lidt flere farver, ikke? Hvem siger, man skal betale, mand? Ej, hvad fanden mener du? Hør jeg. Hvis I skaffer dåserne, så skal jeg nok hjælpe jer med at få jeres pis på tog. Okay, jamen så er du klar. Men hjælper ikke nogen wimps, okay? Der er ikke nogen wimps her. Nej, det er der sgu da ikke nogen, der siger, mand. Hvornår gør vi det så? Hvem er morgen nat? Det kan vi da godt, ikke? Hvad siger du? Hvad siger du så? Ja, okay, klar. Okay. Hvor du egentlig lært tegne? Det ved jeg ikke. Jeg har bare altid tegnet. Kunne du ikke tænke dig at være illustrator? Jo, men jeg vil helst lave sådan noget her. Kan man det? Jeg mener, leve af det. Altså, de gode, ikke? Hvis man er god. Min mor med i ungdomsklubbens bestyrelse. Jeg så godt, det kunne interessere for malen væk. Hvis det altid var noget. Det ved jeg ikke rigtigt. Hvad glod du på? Hvor hilser du mig? Slap dog af, mand. Kig med mig, eller slap dog af. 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 Den kommer nok. Er I stadig friske? Selvfølgelig. Okay. Hvad ser du til med sådan under broen? Det lyder fedt. Godt. Se det sørne. Husk dåserne. Det var ikke... Så! Nå! Det var ikke mig. Skal du sladre mig, hva' din lille møgung? Hva'? Fatter du det? Du gør dem bare fuldstændig udenom, du! Ved du hvad? Næste gang, ikke? Næste gang, så fatter din lille lort, mand! Hvad er du det, hva'? Undskyld, jeg kan ikke færdig det. Jeg tager til Kæmpe dem. Hvor fanden blev du af? Jeg har også
skulle tænke, måske skulle vi vente til at få nogle flere penge og sådan. Hvorfor det? Der er ingen grund til at pakke ud nu. Så hjælper han os sgu da ikke mere. Jamen, hvad nu hvis vi bliver taget? Vi bliver ikke taget. Jamen, hvad nu hvis vi bliver ikke taget? Lover det. Kom nu. Er der noget, jeg kan hjælpe med? Jeg tænkte på, det der til at fylde huller ud med. Nå, polyfylla? Ja, netop. Jamen, det har jeg lige herovre. Skal det være på tube eller i pulver? Ja, det ved jeg ikke. Hvad er bedst? Ja, tuben er det nemmeste, men det er også det dyreste. Pulver skal du selv blande. Okay. Hvad fanden? Så nupper jeg tube. Søren! Hvad fanden tror du, du laver med? Der skete noget mere. Stadig klar på i aftenen. Simon, du holder vagt derhen. Svagten kommer, så er det derfra, okay? Skal jeg ikke male? Nej, ikke lige nu. Afsted med dig. Okay, sådan nu. Thank you.
Stil sig efter min hund! Hold nu bare kæft, for fanden, mand. Fucking shit, mand. Forbrugede pikspillere for... Hey. Jeg håber, for dig og dine venner, der er ikke holdt tæt, fordi ellers så smadrer kæften på et begge to. Fatter det? Han slader ikke. Fatter det? Han slader ikke. Skud nu bare igen, venner, for fanden, mand. Du kommer for sent. Jeg har lidt travlt. Vi ses i aften, skat. Stille! Stille! Ja, Søren, skynd dig nu lidt. Har du set noget til Simon? Nå, men så må vi jo klare os uden ham. Og så vil jeg godt have løsningen på stykke 2A. Søren? Jeg har glemt mit hæfte. Ja, kan du så ikke låne Helle, så kan hun se hos Louise imens. Det er godt. Ja, kom ind. Søren, vil du godt komme med her? Vi har ringet til dine forældre. De møder dig på stationen. Reklame, hip-hoppen svar på den gyldne dame. De lokale matadorer, som er
efter vores ord. Jo, blandt tøser er jeg hot, og blandt venner er jeg cool. Fra den nye skole med respekt for old school. Er mere svedig end folk, der danser techno på Ibiza. Og meget mere saft end en pepperoni pizza. Jeg bruger klaver med mere, stryger cello og det shit. Så fuck, hvad godt, for det lyder ikke fedt. USL har guitar, men vi bruger det sgu ikke. Producerer heller beats, der for nakker til at nikke. Og sikke folk, de snakker om vores stil, når de har hørt den. Som de snakker om en GTI, når de lige har kørt den. Du kan kalde mig godt smart, og give mig ret, når jeg siger, at jeg spiller mere smart end din far, der får en piger. Har det med attributter, som for børn har det med sutter. Jeg som et æg, der har fået 10 minutter. Åh, kak, for de stilen, jeg kører. Jeg fører mig frem og har et overblik, som om jeg tjekker løger. Og hører, hvad du tjekker, der er respekt, når du fortjener den. Laid back beat, så tjek, når jeg tilbage læner den. Og vem på den, som de jernhårde ladies. Jeg er i dit fjæs, som en iser i en babys. Jeg er ikke til rock, så glem alt om status quo. Jeg danser disco, som om min navn var Martin Fogh. Og mere en rammer slår til sjæver.